Hej alle sammen, velkommen til dagens video. Mit navn det er Karl, og i dagens video der skal vi lave et par Walk on Water Air Max 97 Jesus Edition. I går der så jeg nemlig en video med et par Air Max 97, hvor Nike havde puttet vand ind i sålen fra en hellig flod. Jeg synes det var så fedt, og jeg var ærgerlig over at de kostede $3,000. Så lad os se om vi ikke kan lave dem selv. Jeg skal lige sige, jeg har ikke lavet nogen form for testing, så det her det bliver simpelthen en prøve. Om skoen eksploderer, eller der kommer vand ud over det hele, og vi ødelægger skoene, det ved jeg ikke endnu, men lad os finde ud af det. Okay, så min plan er simpelthen at få sprøjtet vand ind i sålen på en eller anden måde, sådan så vi kan lukke hullet igen bagefter, uden at alt for meget luft forsvinder. Ja, jeg ved som sagt ikke, om det kan lade sig gøre, men jeg var på apoteket og købte en sprøjte og nogle små kanyler her. Og jeg er ikke begyndt at tage heroin, det kan godt være, at jeg ser sådan ud, men det er simpelthen bare fordi, jeg arbejder for meget. Men jeg var på apoteket, og så fik jeg fat i nogle kanyler på 10 ml. Det er ikke meget, men det var de største, de havde. Og derefter så bad jeg om de mindste hoveder, de overhovedet havde, altså de mindste nåle, sådan, så vi laver så lille et hul som muligt. Så min plan er at finde et sted på solen, hvor jeg kan prikke hul i airboblen. Det her det er altså et par Air Max. CVS tror jeg de hedder, Cocaine Wine fra 2011, så det vil være lidt synd at ødelægge dem. Så hvis vi nu meget forsigtigt prikker hul i sålen, og derefter sprøjter vandet ind i, så kan det jo være, at vi kan lave vores egen model. Det er i hvert fald det, der er planen. Men følg med, så ser vi hvordan det går. Til at starte med, så skal vi egentlig bare bruge noget frisk vand, og det får vi bare fra hanen. Ej, hvor er der ulækkert herude. Hvem har ikke vasket op? Ups. Udover kanylerne, så fik jeg også købt noget helt naturligt frugtfarve, fordi jeg kunne se på Nikes video, at skoene var lidt blålige, eller vandet i hvert fald var. Og det har de altså ikke fået direkte fra den flod der. Jeg vil være med, at de har tilføjet lidt farve, så det gør vi altså også. Yeah. Okay, I skal bare lige vide, at jeg synes, det her det er super nøjeren. Det her det er et par meget gamle Air Max, som der ikke findes særlig mange af i verden. De er voldsomt fede, og jeg vil helst ikke udlægge dem. Men JD Sport havde simpelthen ikke et par helt hvide Air Max, så nu prøver vi. Wow, prøv at se der. Der kommer vand ind i skoen. Jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg havde regnet med. Men indtil videre ser det som om det virker. Det går virkelig langsomt, men nu må vi se hvordan det bliver. Yeah. Okay, prøv lige at se her. Altså efter to kanyler, så har vi allerede vand inde i solen. Det ser jo fuldstændig sindssygt ud, det her. Se! Jeg kan godt se, det kræver et par stykker at fylde den helt op, men er der sindssygt, det griner den her. Og der er stadig masser af luft i solen. Den kan ikke trykkes ned. Den er blevet lidt blødere, men det er ikke meget. Så lad os fortsætte. Nu skal jeg prøve at lukke de huller, vi har lavet med kanylen, og det har jeg tænkt mig at gøre med verdens stærkeste lim, barge, cement. Luk hullet her. Jeg vil hellere have for meget på end for lidt, sådan, så den virkelig dækker, fordi det her det bliver alligevel gennemsigtigt. Yeah. Thank you.
Indtil videre har jeg limet de små områder af, og nu venter vi lige til, at det skal tørre 110%, inden jeg vender skoen om. Men indtil videre ser det fuldstændig sindssygt ud. Prøv at se det her. Man kan se vandet nedunder. Skoen, den er ikke punkteret. Jeg maser alt, hvad jeg kan lige nu. Alt, hvad jeg kan. Og den har næsten ikke mistet noget luft. I forhold til den anden, som er helt fyldt, så har den måske mistet 10% eller sådan noget der. Så det er over alle forventninger. Jeg tør næsten ikke, hvis det hele bare sprøjter ud. Holy shit, det ser sejt ud det her. Prøv lige at se det her. Og den er knastør her, den har kun fået lov til at tørre i 5 minutter, lige med en gang hærdet endnu. Og her foran ser det også godt ud. Er jo sindssygt, de er syge. Yeah. Så lykkedes det at få fyldt vand i Air Max'ene. Jeg tror, det her er verdens første og eneste Air Max 97 Jesus Custom. Jeg er mere glad for resultatet. Luftpuden den holder tæt, og den holder luft også. Og jeg tror faktisk, det kan lykkes, så vi kan få dem på fødderne. Jeg er lidt bange for, at vandet det bare sprøjter ud til alle sider, når vi får dem på. Men det må tiden vise, så følg med. Det var alt for i dagens video. Jeg håber, I synes, det var rigtig sjovt at se med. Jeg håber, I kunne lide verdens første og måske eneste Air Max 97 Walk on Water Jesus Custom.